her med et bandmedlem, Mike. Og Mike, hvilket instrument spiller du på? Jamen, jeg spiller på trommer i det band, vi... Ja. Er det svært at lære sangene? Nej, ikke sådan rigtigt, på grund af, at jeg gik til trommer i 3 år. Så det har ikke været svært for mig at lære sangene, men det har garanteret været udfordrende for de andre, som måske ikke er så vant til at spille på instrumenter eller synge. Men du har rimelig godt styr på det. Ja, det vil jeg sige. Jeg synes du, det er sjovt? Har et godt forløb? Ja, det har vi haft. De første 2-3 dage, de var spændende, fordi der kom hele tiden nye sange på og sådan lidt. Men nu her der er det sådan, at vi egentlig bare skal stille og roligt øve dem igennem. Og, ja. Så det er jo spændende, den der lade nye sange starte også. Ja, det var det. Helt sikkert. Super. Ja. Tak fordi du ville medvirke. Fuck, filmer du